Og godmorgen, siger vi. Det er lidt tid efter vandreturen. Vi har vågen nu. Brormand sidder herovre og hygger sig. Jeg vil sige velkommen til den video. I skal være klar på at se en video. Det er ikke så godt filmet, men vi har gjort vores bedste. Så nyd det så godt I kan. Men det skal I ikke tænke på. Skal vi ikke tænke på? Det handler om at nyde det, ikke? Vær i nuet. Bliv i nuet. Den her video bliver fucking god. Og jeg håber, I alle sammen kommer til at hygge jer derude. Klar, vandretur 1, før Sverige. Hvad er der sker nu, Søren? Vi sidder fanget i en parkeringskælder. Vi er fucking fanget i parkeringskælder, fordi den der fucking bum ikke kan komme op. Så vi er fanget nu, og så skal vi op og ud og handle. Så skal vi have noget mad, så vi er klar til at overleve ude i vinteren. Vi afbrød lige igen. Mig og Søren, vi glemte at filme rigtig meget, for da vi var ude at handle. Så vi går lidt for at være ude at handle, eller sidde i parkeringskælder, og så kommer vi bare derud. Så I spawner lidt midt i madlavningen. Så, men det vi handler for, I vil se, som vi viser videoen, hvor vi kan filme på bål. Så I kommer til at se det hele nu. Men vi undskylder for, at vi har glemt at filme handlingen til madlavningen, men det ser I derude. Vi er i gang med at lave mad. Vi har fået fucking en steak på sten. Prøv at se det her bål. Se. Hvis du vil, prøv at se her. En fucking steak. En steak på en sten, det bliver sindssygt. Der har været lidt problemer med bålet i starten, men nu har vi fået det i gang. Så nu kører det bare. Mig og Søren, vi er også klar til at overleve hele natten. Yes. Så. Nå, vi kommer frem, efter vi har siddet i p-kælderen i lidt tid. Så vi kommer frem nu. Status er den, at vi lige giver en havstur. Vi er i gang med at få lavet noget laks. Ja, vi har ikke noget at spise, og vi spiser indtil videre sådan. En T-bone-steak, og nudler, og nogle pølser. Så vi har snydespist lidt til at starte med. Men lad os se havsturen. Vi har vores brænde, der ligger her ved siden af. Godt hakket. Nogle kviste. Herovre har vi vores smør. Så ser vi her en flot hjemmelavet kniv. Ja tak. Det bliver ikke meget pænere. Så herover. Så kommer vi til shelteren. Den flotte shelter. Så kigger vi ind i her. Vi har ikke rigtig fået ryddet ud endnu. Alt maden. Champignoner. Masse kød. Underlaget, jeg skal sove på. Alt Sørens grej ligger herover. Som er i gang. Noget vand. Og noget fakse og lidt forskelligt. Hvis der er nogen, der siger, at det her ikke er livet, så ved jeg fandme ikke, hvad det skal være. Prøv at se det her. Jeg siger bare, wow, det er flot. Nå Søren, hvad siger vi til laksen? Er vi ved at være der? Laksen er færdig. Den er færdig. Er vi tilfreds? Helt perfekt. Prøv at se det her! Lavet på vores flotte hjemmelavede grillsten herovre. Prøv lige at se, hvordan den ligger. Skal vi se det her. Det er fandme godt. Og så går svampejagten i gang. Se det her. Det er fandme smukt, det her. Det er flot. Så giver vi dem lige lidt, så der svampe lige med. Hvad siger vi til laksen? Laksen var suveræn. Laksen var fandme god, den var. Fucking lækker. Det kan vi altså godt skrive. Godt krydret. Godt krydret. Fanger selv nede i søen. Ned, slå hul i isen. Og så fanger vi sgu lige en laks, du. Alle de gode laks derude. Hvis der er nogen laks, der vil have også, så skal I også sige til, søde piger. Hvor længe tror du skal have? Jeg er lidt fuldstændig. Er der hovedet til på bjørn? Ja, det er nok okay varmt, men jeg tror også lige lidt det. Så ikke noget mere hvidløg? Ja, det gør det.
kommer til at se, hvad tid vi vågner i morgen. Ja, det bliver også... Min døgn er helt fucked. Jeg har gået i seng kl. 4 de sidste mange dage. Er du gået så sent i seng? Det er så sygt der. Ja, det er så okay til det. Jeg skal få den her varm på en eller anden måde, så den ikke var så kold og fede på. Det er sgu svært. Den er jo drivvåd, min der. Den var ikke til at kunne... Sådan der. Det hjælper lidt på den. Fuck, jeg ser det også bare vibes ud, så. Og se de små, de ligger bare i kø. Fuck, de ser søde ud. Jeg får lige tage en. Men bro, du skal... Bare kig på ham der outdoor boy, hvordan han laver sådan en video. Ja, bare kopierer det, så han filmer hver fucking step, han laver. Det er alt, han gør, det filmer han jo. Det er det. Det er så bare, du skal gøre. Se den der. Den er frøderen. Prøv at se den her nu. Godt salt og krydder. Lidt brændt. Ej, de bliver vældig brændt lige nu. Jeg er lidt krydder. Så til at spises, det bliver brændt. Ja. Kan I putte dem op, hvor er vores bøvle? Ej, det er simpelthen lækkert. Det er lækkert, og resterne på smøren, der gør det sådan helt fedtet. Ja. Fuck, hvor er det godt, mand. Ej, hvor jeg elsker mad mere om noget andet. Hele fucking verden. Der er simpelthen ikke noget, jeg elsker mere mad på. Så sidder vi i bålet og se, hvad vi laver her. Nej, hvor en hapser. Det her ikke. Det er flot. Bang. Det er lækkert. Nej. Perfekt. En lille hygge. Mums. Fuck, lækkert der. Det er godt. Nå, vi er nået til desserten. Vi får spist nogle skumfiduser. Det er faktisk en til vi har drukket kakao, så vi har ikke mere kakao tilbage. Vi har fået det hele. Det er stadig mere steak. Ja, vi skal have hugget noget mere at brænde. Og vi skal... Ja, vi skal bare have mere at brænde faktisk. Der er ikke så meget andet, vi mangler, er det det? Få gjort klar til at sove. Ja. Hytten for lavet det hele. Så er vi faktisk ved at være der. Søren får hugget noget mere at brænde. Jeg sidder og rister i en skumfidus. Det er luksus. Kom så, Søren. Ja! Ja! Okay, what is life? Så er det på eventyr. Vi forlader campen. Og vi tager ud og ser, om vi kan finde nogle små grævlinger. Eller hare, eller kaniner, eller ræve. Se, hvad vi finder. Gå ud her. Shit, der er den der. Der kunne have været vand dernede. Hvad? Nej. Sådan der. Vi opdaterer, når vi finder hulerne. Så har vi sgu fundet grævehuler. Prøv lige at se, hvad vi har fundet her. Der er sgu en lille fætter dernede, tror jeg sgu på. Og hvis du går herover, der er mange. Så for satan. Hallo! Jeg ved sgu ikke, hvor de er henne. Vi er ude på jagt, så vi kan finde noget. Hører du det? Fuck. Det er fucking højt. Ej, det var faktisk lidt nøjeren. Der er sgu da ikke nogen dyr, der siger sådan, er det det? Nå, vi er ved at bevæge os tilbage. Ingen grævlinger spottet. Ingen dyr fundet.
kun 2 mænd gående rundt på rov. Vi har fundet spor, vi fandt hullerne. Og vi kigger, og der er en eller anden fucking nøjeren lyd, som er ved med at angribe os. Jeg føler, vi er med i en fucking crazy filmserie. Det er sgu meget sjovt. Så kan vi se Søren, han går deroppe. Det er fascinerende så lidt, man kan se ud. Så har vi ramt soveposen. Vi kommer i læ. Søren ligger derovre. Og vi ligger her. Så er soveposen for kort. Så det vil sige, at han stikker ud af den. Og vores liggeunderlag er for korte. Så det er jo alt bare en god start på en god nats søvn. Vi har ikke flere pølser tilbage. Vi har fakse. Vi har fakse! Og T-bone steak. Fuck, det er rigtigt. Vi har T-bone steak til. Jamen, det er til i morgen. Ja. Vi har T-bone steak og nogle lækre pølser. Og skal vi gemme faksen til i morgen egentlig? Så man har faktisk bare lyst til den nu. Ja. Det vil også være fucking lækkert i morgen. Skal vi gemme den? Så sig, du skal gemme den. Nej. Sig, du skal gemme den. Nej, skal den nu. Okay, vi finder lige ud af. Vi finder status og fakse bliver opdateret. Vi ligger her og putter lidt. Nå, mig så og mig kommer til en konklusion. Det er godt, at jeg har en god sovepose med. Men lige meget hvor koldt det er, så kan du godt forstå. Det rejser sig lidt nogle steder. Det er hvad der ligger derovre. Hold nu kæft, mand. Ej, vi ligger og prøver at finde ud af nogle gode... Vi prøver at finde nogle gode citater. Men det er svært. Det er fucking svært. Når ens tær fryser. Fryser du som tær? Min tær... Det bliver seriøst ikke varme. Jeg ved ikke, om der har taget min tær. Tag din sokker af, det der, hvor... Skal jeg tage min sokker af? Jeg tror. Jeg overgår ikke til sokker af. Det gider det ikke. Jamen, så får du også varme i soveposen med at lave noget.
Det gør man seriøst, jeg tror mig, det er seriøst. Det, man skal gøre. Det virker. Skal man lige rukke til det? Ja. Du skal bare ligge, altså, ude i felten, når man vender, så ligger vi seriøst ved siden af hinanden, så ligger vi bare knipper jorden. så jeg ønsker, vi havde en video af det. Sådan en eller anden, der bare filmer 5 drenge, der ligger i fosterstilling sammen og bare knipper jorden. Det var godt, hvad man kan for at overleve, jo. Ja. Shit, mand. Det er fucking luksusforhold. Ja, vi råber på at overleve. Ej, der er svøm heroppe, prøv at se. Der går bare svøm ud af væggen. Fuck, det skal man fandme forstå. Nej. Nå. Det er en farlig shelter. Det var en lille godnat-update. Måske der kommer opdatering senere, når vi lige har fundet noget klogere at sige. Har du filmet det nu? Godmorgen, vi er vågnet. Vi er stået op. Vi har faktisk allerede fået pakket nogle af tingene sammen, for det meste. Vi har spist nogle pølser, vi har lavet på bål. Nu er vi i gang med at få varmet stenen op hernede. Så vi kan få lavet vores T-bone steak. Men det tog noget kamp med bålet. Og jeg ved ikke rigtig, om det er kommet i gang helt. Det er ikke rigtig, det er helt dødt nu, faktisk. Det er helt dødt. Nej, fuck det her. Vi skal bare lade, vi skal lade vores, vi kan ikke smide vores fucking bøf på. Vi smider vores bøf på, og så ser vi, at den bliver varm. Hvis den ikke bliver varm, så spiser vi bare ikke vores mad i dag. Vi gider ikke mere. Vi vil gerne hjem. Der er nogen, der skal ind og køre noget lys på plads. Fucking shit. Nå. Jeg optager, når bøffen er færdig, eller vi går ned mod søen. Så siger vi farvel til bålpladsen. Vi har prøvet at slukke bålet så godt vi kunne med det, vi havde. Nu skal vi på tur ned og vi skal ned og se søen, Esrum Sø. Og så efter vi har set Esrum Sø, så skal vi hjem af. Og så er vi færdige. Vi har fået pakket alt sammen, skrald, alt. Forlod det pænere end det stod. Husk altid at gøre dit arbejde. Tænk på det næste vand og tænk på naturen, ikke? Det er altid godt. Så jeg går med øksen der. Så det skulle være et godt eventyr. Det hele. Nu er der på bilen langvejs afsted. Og så er det hjemme af. Jeg synes sgu, det var hyggeligt at filme, Søren. Det bliver været godt, jeg synes, det er gået fint. Jeg synes sgu ikke, der er helt noget at bokse over og klage over. Det skal godt arbejde. Så tak for dem, der har følt med. Der kommer lige en afsked op i bilen, men tak, hvis I har kigget så langt. Vi har lige fået renset øksen. Fået cleanet den. Vi skal have afvist bilen nu. Og så ved jeg ikke, hvad næste step er. Så vi er klar til at køre. Bilen er helt færdig nu. Det ser jeg. I kan se noget over den. Hjemme af. Søren, tak for turen, godt gået. Det er godt arbejde. Der kommer nok flere videoer med mig og Søren på et tidspunkt. Vi er i gang med at bygge op til vores tur til Sverige, så vi skal komme i god overlevelsesform. Så der kommer nok mere at se til. Tak fordi I så med, og vi ses en anden gang. Tak fordi I så med på den gode video. Jeg håber I nåede det, jeg håber I hyggede jer. Jeg synes det har været fucking fedt at filme, jeg synes det var sjovt. Der kommer nok mere. Hvis der er nogen, der har nogle gode tips til, hvordan man redigerer bedre eller noget i redaktionen, der skulle være anderledes, så skriv det endelig. Skriv til mig privat, eller skriv nede i kommentarerne. Fordi jeg har meget at lære, men jeg håber, I nåede det, og jeg har gjort mit bedste. Så der er kun forbedring herfra. Der kommer flere videoer. Måske kommer der også noget daily video på et tidspunkt med, hvordan min dag er. Og sådan noget der. Det kan være, der kommer noget mere. Så hold øje med kanalen. Tak fordi I så med derude.